Velkommen til Chronicle. Formålet med denne artikel er ikke at rejse tvivl, men at trække gardinet ned og vise et faktum, som mange ignorerer. Lad os gøre status over situationen. 300 millioner amerikanere beslutter at gå til stemmeurnerne. Stemmerne vil blive talt op, og Det Hvide Hus vil meddele amerikanerne, hvem den valgte præsident er. Det gør ikke en bule af det. Længe leve demokratiet, hvilket frit land. Ved du, hvor mange måder der er at vide, om den valgte præsident er præcis den, der er stemt på? Ingen. 0. Absolut mørke. Du kan adskille og samle mekanismen til justering af valgsteder, og måden at kende disse oplysninger på er simpelthen ikke der. Afstemningsmekanismen er til for alle. Men en præsidentkandidat står over for et utal af forhindringer for at komme igennem korridorerne i Det Hvide Hus. Forhindringer, der kan demonteres af en sofistikeret strateg, der besidder uangribelige argumenter og brede nok skuldre til at reagere på ilden i et så stædigt miljø. Jeg taler om amerikansk politik, og Det Hvide Hus informerer det frie folk, at denne person er Joe Biden. Tænk nu over det. Var en gammel mand, der viser symptomer på senilitet, med dårlig psykofysisk balance og tvivlsom hukommelse, den mand, der blev valgt af amerikanerne. Ja, så engang en abe med en æske aspirin i hånden, vil han være direktør for hospitalet. Alt er muligt. Jeg har intet imod aber, ikke engang mod Biden, nu hvor jeg tænker over det. Men der kan være mere end en grund til, at Det Hvide Hus har besluttet at vise, hvad der for resten af verden ligner mere en facade end et åbent ansigt. Denne mand fortaber sig i ord. Han ved ikke, hvor han skal lægge sine hænder. Sikkerhedstjenesterne skal fortælle ham indgange og udgange, ellers ville han befinde sig i kælderen og tro, at han var i konferencelokalet. På internetfora har jeg fundet forskellige meninger om, hvordan man fortolker scenen med en distraheret Biden og en flov Zelensky. Der er dem, der tror, at nøglen til at læse dette billede er en subliminal besked, og budskabet er, lederen af det frie land siger til Ukraine, vi tager dig ved, op til dem, der har spekuleret i en tegneserienøgle, at der kunne være noget ømt mellem de to. Sandheden er, at Biden ikke gjorde det med vilje. Han kan sandsynligvis ikke engang huske at have gjort det. Og jeg må indrømme, at det at se en hånd på lederen af et land i krig har noget ironisk over sig. Når jeg lytter til Biden, tænker jeg, hvem styrer Det Hvide Hus? Hvem regerer virkelig Amerikas Forenede Stater? Kan du forestille dig, at Biden styrer Pentagon og militæret i realtid under et nationalt sikkerhedsmøde? Jeg tvivler på, at de kan gøre det. Der er en ledelsesgerne, der styrer denne herre. Det er allerede sket, at en præsident vælges for at tage administrationernes skyld. Folket forbinder en fejl med et ansigt, og når præsidentens kandidatur udløber, er der fornyelsens luft. Folk tror, at en ny præsident betyder ny ledelse, og showet skal fortsætte. Nu er det turen til Joe Biden, en præsident, der tydeligvis ikke er i stand til at være præsident, som vil blive husket for den skade, der er sket. Biden ifølge de lækkede oplysninger er den præsident, der ikke bekæmper terrorisme, men allierer sig selv. Lad os huske, at han indgik aftaler med den blodtørstige Maduro og ville være klar til at acceptere penge selv fra Putin i stedet for at stoppe ham. Biden leverer våben til Mellemøsten i stedet for at stoppe udryddelsen af trekanten Palæstina, Hamas, Israel og nu initiativet til at underskrive aftalen, der tillader kunstig intelligens autonomt at vælge de mål, der skal rammes. Føderale agentur vil tilpasse sig til at leve med kunstig intelligens, og ikke længe vil en robot pege et våben mod et menneske, men vær forsigtig, tog Biden virkelig disse beslutninger? Hvad ligger der bag ham? Selv min hund forstod, at denne mand ikke er i stand til at regere, og alligevel bliver det eneste virkelige spørgsmål ikke stillet, og det har omkostningerne ved at lyde ordigt. Husk på, at vi taler om en mand, der mister sine ord, mens han taler, kæmper med sine prostataproblemer. Han besidder bestemt en stor livserfaring og ingen krav for at kunne lede en nation. Joe Biden får det ikke engang rigtigt, hvis han støder ind i det, mens han prøver at læne sig op af badeværelsesdørhåndtaget i håb om, at han kan tage sigte på toilettet, mens han indser, at han er i det ovale kontor. Og mens nogen regerer, skifter en anden katedret til præsidenten for Amerikas Forenede Stater. Biden er moderat, med ry for at være demokrat. Han har brugt hele sin valgkamp på at tale om middelklassen med henblik på at bevare en uforandret tilstand af fred, og pludselig finansierer han krig og lukker aftaler med diktatorer. Kan du se den samme hånd? Helt ærligt, ser du ikke en force majeure? Dukkeføreren begik en stor fejl denne gang, og kameraerne kan ikke og kunne ikke skjule det. Denne gang er det for indlysende. Fejlen var at forsøge at overbevise offentligheden om, at den mest bevæbnede nation på jorden kan styres af en gammel mand med et Parkinsons princip,
og dette virker overdreven for mange. Hvordan forklarer du det faktum, at Biden er den præsident, der mest af alt begrænser sine offentlige optrædener? Det falder mere end nogen anden, jeg nogensinde har set. Der er nogen eller noget, der vil have dig til at tro, at et princip om Alzheimers kan styre nationen. Husk, at intet sker tilfældigt. De billeder, du ser, er de billeder, de vil have dig til at se. Publikum griner, og der sker noget andet bag kulisserne. Vi kan trods alt lide eventyret, præsidenten valgt af folket og arbejder for folket, men det er altid og kun et eventyr. Du er blevet lagt i søvn, og du tier stille for at leve stille. Vi bekymrer os om at klare os, fordi vores liv har 1000 komplikationer, og fra total anonymitet har nogen valgt for dig, din præsident, afskåret dit samtykke. Og inderst inde er du klar over det, og du kan ikke stille dig selv spørgsmålet, er det ikke muligt, at det, jeg ser på, er præcis, hvad jeg ser på? Lad mig forklare med et eksempel. Hvad du ser på nu er et æble. Jeg ser det, du ser det, men der er sammenhænge, hvor hvis du hævder at have set et æble, så er du en sammensværger, en racist, en republikaner eller en demokrat til fordel for vandmelon. Men det er bare et forbandet æble. Det er der for alle at se, at mennesket ikke regerer, men at åbne dine øjne ville være at føle en følelse af afsky for, hvad de gør med din frihed. Og det er grunden til, at vi kan lide at holde dem lukket så meget. Fortsæt med at døse, når alt kommer til alt, er du i et frit land. Og måske, hvad du ser på at en præsident valgt af folket, er det ikke. Gennem historien har vi set mange præsidenter involveret i rigsretssag, med Joe Biden selv sidst på listen, men ikke en eneste gang har vi hørt om Dark Commission, og hvis vi ikke taler om noget, beslutter vi simpelthen, at det ikke eksisterer, og på det tidspunkt lad os håbe, at præsidenten er den eneste med Alzheimers i Det Hvide Hus. Fordi djævelens bedste bedrag er at få dig til at tro, at han ikke eksisterer, men når du er i tvivl, bliver du ved med at stemme. Det er alt fra Chronicle.